Okay, hvad jeg spiste på 3 dage i Frankrig? Ferie edition. Okay, til morgenmad der fik jeg nogle yoghurter med lidt frugt på. Der var mango, der var fersk, vandmelon og vindruer, og det smager sygt godt. Under blåbæryoghurt, det får hver morgen. Så efter så fik jeg en iskaffe, og den smagte sygt godt. Så var vi nede i byen og fik sådan nogle virale desserter, og så tog vi ud og spiste frokost, hvor jeg fik lidt forskellig fransk mad, som der er ret kendt dernede. Så blev det chips og snacks og indkommer og hygge og M&M's. Og sådan en kop kom vi bare så hygge med, og så aftensmad stod på burger. Til morgenmad der spiste jeg kokostop, marines tror jeg det hedder, og iced tea. Og så fik jeg sådan en lille frokost. Pizza, der var sådan en snack, og så aftensmad stod på noget spaghetti og lidt forskellige. Så fik jeg nogle hapser til, og det smagte sygt godt med noget pesto. Så til morgenmad fik jeg Nutella, yoghurt og sådan en bolle. Og så til frokost så fik jeg sådan nogle brødhapser med noget forskellige pølser og sådan noget pasta og vandmeloner og brød. Til aftensmad, der fik jeg nogle kartofler, spare ribs og salat, og det er sygt godt. Tak fordi I så med. Hej hej!